Så skal vi have noget kold cola. Den er 10 i 5. Jo, det rører ikke, fordi jeg har været afsted 2 gange. Jeg er også meget overvægtig. Jeg har ligget der for mange år. Jeg har også høfeber. Så jeg er lige ved at uploade til sidst. Jeg er lige ved at se video af min første cykeltur. Tænk på, måske jeg cykler afsted igen. Der er de der pølser til 15 kroner fra en hotdog, 15 kroner stykket. På grund af det der EM fodbold, går de cykler ned og spiser 2 mere. Og det skal ikke være for lang tid, fordi jo, skal være inden klokken 6 om time eller 2 eller sådan noget. Drik en af de der rigtige brusnere, dem her til 3 kroner nu. De er super gode, de er næsten bedre end dem i Lille. Men de koster også lidt under 5 kroner normalt. Jeg får en anden liter i Lille for 6. Og de her, de er rigtig gode. De smager super godt. Det kan godt være, at jeg skulle gemme de her flasker, gemme dem også til vand. Gennem alt, hvad der kan være vand i. Hvor vi skulle gøre det også. Ej, det gør vi ikke, for det kommer tanke om, jeg har flæskesteg, kog ris og brunsovs. Og flæskesteg, som skal ikke dernede. Vi kan spise den der